Kronisk ledegigt, eller rheumatoartrit, som lægerne kalder det, det er en tilstand, vi i dag for alvor kan gøre noget ved behandlingsmæssigt. For at forstå det, så er vi nødt til at kigge lidt bag ved sygdommen. Først at præsentere, hvor hyppigt er det, og lidt om selve sygdommen, den symptomer og sygdomsforløb, og så lidt om de mekanismer, der ligger bagved. Noget kompliceret noget, men det er her, det er her vi virkelig har hittet noget ved at få indsigt i de mekanismer, at det lykkedes at syg nye biologiske behandlinger, som for alvor har kommet de her patienter til gavn. Prøv at se på, hvordan den her sygdom starter. Så beskeden en 50-årig kvinde med det der hævede led, det kunne hun måske godt gå med i måneder eller længere tid. Men det er rigtig, rigtig skidt. Gør hun det, så spreder det sig i kroppen til mange led og processerne kronificerer, og her ser vi den værste del af kronificeringen, det hele er ødelagt. Da de nye behandlinger kom ved årtusindskiftet, sagde Sundhedsstyrelsen, det kommer til at koste en bondegård, for det er ca. 120.000 om året per behandling, per patient. Så de lavede en rapport og siger, hvordan ser det her ud i Danmark? På tværs af alle mulige behandlinger, hvordan ser det ud? Og denne rapport fra Sundhedsstyrelsen det har I her, det er et meget væsentligt sundhedsproblem i Danmark. Der er ca. 35.000 med den her ene diagnose betændelsesagtig ledegigt. Der tilkommer 1.700 nye om året. Og hvordan er det gået dem med de behandlinger, vi havde? Medicinske, kirurgiske, fysioterapi, ergoterapi osv. Ikke godt nok. For det første har kun cirka halvdelen nemlig 18.000, fået tilbudt specialistbehandling og vedvarende. Og læg mærke til, vi har ikke forebygget ledødelæggelsen. For 4.000 må der årligt gennemgå ortopædkirurgiske indgreb, kunstige led, senoperationer osv. Og endnu værre, livskvaliteten så ringe, at 50% var på førtidspension. Altså en 18.000. Og det er ganske vist udenlandske data, det sidste punkt. Den nedsatte forventede levetid, det er 8-10 år. Det er lige så alvorligt som cancer og svære forkalkninger i blodkarrene. Det er ikke bare det lille Danmark heroppe, der har det her. Det er worldwide. Uafhængig af race, kostvaner, klima og hvad man ellers kan tænke på, forekommer det overalt i verden med denne hyppighed. Det var altså 0,8 procent i Danmark. Jeg kan se, at det kan variere lidt. 75 procent er kvinder. Per definition opstår det ved 16-års alderen. Eller kan opstå der. Før den tid kalder vi det børneledigigt. Jeg har set det debutere efter 90-års alderen. Men top tidspunktet for sygdommen debuterer er 50-60-års Hvad er det så, det sker? Hvad er det, de viser de her patienter? Hvad finder lægen på den? En lille præsentation af sygdommen. Vi repeterer. Det er det her hævede led. Og her skal diagnosen stilles på blodprøver, scanninger og meget andet godt. Det er her, den skal stilles, for ellers, lige til skræk og advarsel, det har jeg set tidligere, ikke? i 80'erne og så videre, 12 år med ledegik, og det kræver, behøver ikke at være læge for at se, den er helt gal med smerte og dårlig funktion i den hånd, og på rundt en billede, at det hele er ødelagt. Her er ikke noget at hente med medicin, der er løbet kørt. Prøv at se et knæled. Det kan man faktisk godt gå på, sådan et tykt hævet knæ. Det har jo ikke været læge for at se, at den er gal. Lad man det bestå, så se herover to, fem og ti år efter, så har det spist brusk og lednære knogle, som vi kan se på røntgen. Og så er der kun protesen tilbage. Alt dette skal forebygges. Nu stopper jeg præsentationen af sygdommen, men det er en slem sygdom, for den kan ramme samtlige kroppens led og også den øvre del af halsvirvelsøjlen. Og ikke nok med det, den kan gribe ud over ledene, som I kan se her, sådan lidt kort, gik knuder i huden, betændelse ved hjertehinde, betændelse ved lungehinde, betændelse i øjnene, og eller knogleskørhed, som det hedder, med hvad det indebærer, og øget overforkalkning med hjertesygdom osv. Så det er en svær sygdom. Vi kigger på leden i dag. Hvordan løber det med de her patienter op til årtusindskiftet? Jamen, hvis I kigger på hævede led, hvis I kigger på deres sænkningsreaktion i blodprøveskemaet, så er det sådan, ligesom den grønne ko, det vil svinge op og ned. Hvis ikke man får gjort noget ved denne ledbetændelse, den grønne ko, så vil røntgenforandringen, som vi ser heroppe, det gnave i knoglen, det vil gå kun én vej, og det er veje Ved at lægge den her grønne betændelse ned, så kan man faktisk forebygge den fremadskriden, og det er det, vi skal have fat i. Sygdomsmekanismer er svært, men uh, igen, tør vi lige tage det skridt en kort overgang, og kigge ind i ledet med en kikkert, og så kan en være forstå her, det er det, vi har gjort hernede, forstår jeg det lidt op i kikkerten, det er rødt, det er varmt, I kan se de der tråde lidt, der er alt for mange blodkar, nye blodkar, ligesom i en svulst, nu tager jeg lige sådan en lille stump væv ud, og større det nogle hundrede gange op i et mikroskop. Hvad er det for noget, vi ser her? Det er slet ikke så vanskeligt. Det er ledhulen herude. Prøv at se her. Der er normalt en til to lag celler. Og så kan hver jo se her, de vokser. Det er fuldstændig som en lokal svulst. Det vokser ind i vævet. Måske I kan se alle de runde, der ligger her. Det er de nye blodkar, vi har skåret på tværs. Og der triller alle de mørke pletter her, det er de hvide blodlægmer ude i ledet, deler sig og bliver aggressive. Så det er altså celler fra blodkarsystemet, der organiserer sig ude i livet. De hedder T-celler, B-celler, makrofager osv. videre. Det er sådan set ligegyldigt. Men det er de hvide blodlægmer, af hvilke vi har en 25 milliarder, så der er nok at tage af. De triller ud og ligger her og laver betændelse, stimulerer de lokale celler, og der er nye blodkardannelse. De tre ting de skal ikke have lov at kronificere, så går det galt med den her sygdom. Og det er det, vi er inde og kigge i, og kender mange hundrede stoffer, der er med til at regulere den her proces. Jeg har lige lavet sådan en cartoon, sådan en lille tegning her, ikke? kan se den fine slimhinde, normal brusk og led, ikke? og så den her ildrøde betændte slimhinde her, med masser af hvide blodlægemer, de her prikker, og cellerne, der deler sig, og det er den, der laver de her enzymer, der som vaskepulver, der generer skidt væk, gnæver de ledet de stykker. Og det kan vi stoppe, den proces. Og der må jeg jo sige, at en meget væsentlig ting er, at basalforskningen i immunforsvaret har jo kortlagt de mekanismer, der ligger bag ved den forstyrrelse, jeg har beskrevet. Og så har andre med genteknologi kunnet skræddersy medicin mod skurkene, dem der står øverst i betændelseshierarkiet og så har vi hurtigt fået dem implementeret. Det har været revolutionen her i millenniumet. Efter denne gang af forstyrrelser, hvad har vi så i behandlinger? Lad mig lige få lov at gribe lidt tilbage ved rørende dette. Alle har hørt om guldsalte, så osv. Alt forfyldt med bivirkninger, smertelindrende medicin, fysioergoterapi. Så havde vi de kirurgiske behandlinger med nye led, det var en revolution, der i 70'erne og 80'erne osv. Ingen tvivl om det. Men det er meget for sådan en gruppe at gennemgå 4.000 operationer årligt. Og det endte jo alligevel med pensioneringer. Det var ikke godt nok. Hvad er så godt? Hvad er det nye? Der er to, tre væsentlige budskaber. Det ene det er den hurtige diagnose, hvis den vel og mærke følges af tidlig aggressiv behandling. Og endelig skal den enkelte patient have sin skræddersyede medicin. Tidlig behandling. Det kunne se ud til at være noget indviklet forskning. Det er det ikke. Det er nemt at forstå. Her kommer nogle patienter. De grønne, de har bare fået lov at stå fire måneder på ventelisten, inden de har fået deres metotrexat, bare det gamle velkendte. Hvad sker der så? Det er den eneste forskel på de her to grupper af patienter. Prøv at se, efter to år, så ligger de grønne heroppe, og det er varer i ledskade de har altså 250 procent øget varig bare ved at have forsinket deres behandlingsstart med fire måneder. Vigtigt, det er en vigtig del af behandlingen af stille diagnosen tidligt. Hævet led, som jeg har vist, de skal fjernes, og det kræver ikke binyrbarkhormon. Det kan gøres med de lokale kunstige binyrbarkhormoner, indviklede navne, triamcinolon osv. Sterilt osv. Ind med en nål, og det har vi sådan en ultralyd. I kan se det sorte, det er betændelsesvæsken. Se sådan en lille her hernede for eksempel. Ikke? Der er en lille tålhed, og så har den sådan en sort hat på. Det er betændelsen. Ind med nålen der. Et til to døgn efter, så er det væk. Men det er sygdommen ikke. Så det skal opfølges med en systembehandling til hele kroppen, for at det virker. Og der vil jeg sige, at det vi har kendt i mange år, det skal på samtidig. For eksempel metotrexat, der er også andre muligheder men jeg får alene tid til at kigge på metotrexat, før vi overhovedet er kommet til de her nye biologiske. Og der har jeg jo lyst til lige at vise en dansk undersøgelse, noget der startede omkring årtusindskiftet og støttet af den danske gik hvor vi netop tog det her princip, tidlig diagnostik, hvor der ikke var ret meget, og det der var, det blev fjernet med, at vi sprøjtede disse kunstige bineobrakormoner ind i ledet, og så en hurtig metotrexatbehandling. Prøv at se, hvor disse patienter de blev løftet op. 80% fik en eklatant effekt, og den kunne holdes over et år. Den forventede fremskridende vare i skade, det er den stiplede linje, der var forbygget. Der er dog nogle patienter, hvor det ikke går så godt. Det er jo også kun 80%, der er med her, og vi kan stille kravene skrappere. Så derfor har vi brug for de nye behandlinger. Jeg vil bare nævne en gruppe, det vi kalder tnf alfa hæmmere Og hvad er så det for noget? Der er en masse stoffer her, skal lige have det her TNF alfa op på plads igen. Sådan et stof, en skurk, der sejler rundt i ledet, i vævene, i blodet, overalt i kroppen. Alt, alt for meget, når man har ledet gik. Sammen med alt det andet skidras. Men ved at skyde denne general ned, fordi den hisser de hvide blodlægemer op, den sørger for nydannelse af blodkar, den påvirker leveren, så betændelsestoffer ryger ud i blodet, vi får influenza i kroppen osv., og til sidst nedbrydes ledet. Ved at skyde den ned, så kan vi skyde betændelsen ned, og brusk- og knogledestruktionen kan forebygges. Prøv at se her, hvor enkelt det er. Patienten kommer nu, sidder der i ambulatoriet med alt for meget af det her TNF-alpha i sin krop. Så er der skræddersyd og gen-teknologisk de her Y-formede antistoffer. De binder sig lige her til, fjerner dermed det overskydende TNF, og så går patienten hjem, og der skal ske mere de næste 4-6 uger. Virker det? Ja, og jeg er nødt til at tage forskningen med originale data. Prøv at se de grønne søjler. Det er dem, der er svigtet på metotrexat, når der kun 20 procent har tilstrækkelig effekt. Ved at lægge den nye behandling her til, så løfter vi op, så 60 procent for. Nå, siger I nok. Der mangler stadigvæk nogen, der ikke fået effekt. Ja, det er rigtigt nok. Men prøv så at se, hvad der sker. Første gang vist år 2000, hvis man kørte på metotreksal alene og havde svigtet lidt over for betændelsen, ledbetændelsen, så skrider den veje i ledskade fremad, som vist i de tre søjler. Men får de den her, her behandling lagt oveni, det her er lidt med doser osv., så, så er det lige før, der kommer heling. Der sker ingen veje i ledskade. Det var aldrig vist før. Og den her revolution, den er helt enorm. Smerte, ømhed, hævelse og træthed forsvinder hurtigt. Det hæmmer udviklingen af veje i ledskade en klar forbedring af livskvaliteten, og bivirkningerne har været relativt beskedne. Der er bivirkninger, blandt andet dobbelt op i infektionsrisiko osv., så, videre, så der er bivirkninger. Men en klar, klar revolution. Så i dag, det er schemaet, og jeg har lige et par slides mere. Metotrexat på med vanden, fjern de hævede led, og det skal foregå tidligt, ikke noget med lange ventelister. Virker det ikke, så skal de stadigvæk have metotreksat fik de bivirkninger til det, så skal de stadigvæk have det i den dosis, de kan tåle. Så kan det kombineres med nogle af de gamle behandlinger. Men vores bedste kombinationsbehandling, det er TNF-hammerbehandling. Og skulle det også svigte, så er der kommet nye, så vi har nu otte biologiske lægemidler, øh, så der er næsten ingen af de her kroniske patienter, der ikke kan hjælpes afgørende nu. Og lad mig sige, jamen, gør vi det så i Danmark, nu vi har fået det. Det her det er taget fra den såkaldte landsregister Danbio, og der kan I jo se TNF-hæmmerne, dem vi har haft længst, starter her ved over 1000 skiftede, og vi bruger dem. Der er altså nogle tusind i behandling, kan I se, og så kommer der en masse nye behandlinger, jeg ikke har snakket om i dag, og der er en række i pipelinen forskningsmæssigt, og det er egentlig ikke bare til, hvad skal vi sige, betændelsesagtig ledegigt, som jeg har vist det er også ledegigt i virvelsøjlen, og det er også en række alvorlige bindevævssygdomme. Så det er en omfattende revolution inden for medicinsk behandling, og især inden for ge-sygdommene.